Hej YouTube, her er det TheNoobGamer.dk, der spiller lidt Survival Minecraft. Og man kan vist godt kalde det her for en Survival Island. Jeg har bare lige startet sådan en gang Survival alene. I stedet for at spille Skyblock hele tiden, som jeg plejer. Så har jeg startet en gang Survival, hvor jeg begynder på, at lave noget for mig selv. I stedet for at spille sammen med andre. Så ja. Og hvis I ikke ved det, så har jeg fået skin lavet af Shadow Moon Gameplay. Der er en hare. Han har selv lavet det, så men ja, det var sådan set bare det, jeg vil sige her til at starte med. Men og hvis der er nogen, der ved, eller hvis der er nogen, der har nogle sjove spil, jeg kan spille, så må I gerne skrive det ned i kommentarerne. Der må I gerne lægge nogle spil ud, jeg måske kan spille, eller ikke lægge dem ud, men skrive hvad det hedder, så kan jeg gå ind og se, om jeg kan købe det, eller finde det. Hvis det er gratis, så vil jeg finde det, og hvis det så koster penge, så vil jeg bare købe det. Det er ikke sikkert, at jeg kan købe det, men jeg kan prøve. Men jeg kan også nok på et tidspunkt lave nogle Tekkit-videoer. Sådan, ja. Og så vil jeg ikke være alt for stor wannabe, så jeg laver ja, okay. Godt nok laver jeg Tekkit, men ikke decideret det, jeg tænkte på, sådan, hvor jeg lavede noget, der hed så sekunder, okay. Jeg kan fandme ikke huske, hvad det hedder. Okay, jeg ved godt, at det er Shephos og Honeydew og Liberty Coffee, som tilsammen er okay, det kan jeg så ikke huske lige nu. Hvad fuck skal jeg for det? Sidder der, så ser jeg dem hver dag i Tekkit. Og Jokcast, ja. Så laver jeg Honeydew Ink. Ligesom dem. Så jeg forstår wannabe. Jeg skal ikke engang hedde noget med ink, hvis jeg skal lave noget. Undskyld. Og jeg vil bare sige, at lige nu er det fredag, og jeg sidder herhjemme klokken 12. Jeg har overhovedet ikke været i skole. Det er også på grund af, at min lillesøster, hun er syg, så jeg skulle være hjemme ved hende. Så har vi bare siddet og spillet lidt Call of Duty Black Ops sammen. Hun er ikke den bedste til. Vi tabte på grund af hende, fordi hun fucking hele tiden dør. Når jeg endelig har fået de skide kills. Men nok om det. Så skal jeg have lavet mig et hus hernede. Lige nu skal jeg bare bruge noget. Ja. Der var en hakke mere. 4 sticks her. Gør vi sådan der. Men jeg skal funde mig noget kul. Ja, så får jeg ligesom mig selv. Sætter den på peaceful, indtil jeg får lavet mig mit hus. Men så synes jeg, det her det skal begynde at blive sådan nogle parts. Og så jeg begynder at lave nogle. Ja. Så
sæsoner er det også. Så jeg får et par sæsoner af Minecraft. Det er det, må så blive sæson 1. På et tidspunkt, der stopper jeg også med at lægge videoer ud. Det er sådan en kort stund, fordi jeg skal noget andet og sådan noget. Okay, bedre. Ja. Yeah. Men det her, det bliver ikke en særlig lang video, men okay. Og på et tidspunkt linker jeg til alle mulige kanaler, og som jeg vil gætte på, at I ved, så ved I, hvem PewDiePie det er. Ham lægger jeg intet link til. Og alle dem, der har abonneret på ham, de er for nice. Og ja. Men det bliver nok den korteste video, jeg får lavet. Så jeg ved ikke rigtig, hvad jeg skal lave i den her, men igen siger jeg så lige, hvis I har noget, jeg kan lave i Minecraft eller sådan noget, så må jeg gerne sige det. For eksempel, ligesom alt muligt, hvor de så laver noget, ja, hvor man så skal gætte det, hvad de har lavet. Men jeg tror, vi siger, at det var alt for part 1, det her. Hej.